Go! Yes. Godt så. Vi har en tagrende med den her funktion, altså form. Den ser sådan ud, når man sætter tværsnit af den. Og så skal vi finde ud af, hvilke dimensioner R og X skal have, for at tværsnitsarealet af tagrenden er højest muligt. Og vi ved, at selve længden, altså bredden på det stykke metal her, det er 50 cm. Hvis vi skal have arealet af den, kan vi få A. Vi kan se, at vi består ligesom af et rektangel her med 4R gange X. Så vi kan sige 4R gange X. Og så har vi to halvcirkler med radius R. Så hvis vi siger 2 gange, og det hedder pi gange R i anden, og det dividerer vi med 2, fordi det er halvcirkler. Og 2 og 2 går ud med hinanden, så vi kan reducere til bare pi gange R i anden. Så er det sådan, at når vi vil finde ud af, hvor den har det størst mulige tværsnit, så skal vi have en funktion for arealet, som helst kun er afhængig af en variabel. Vi vil gerne have til at være afhængig af x. For at gøre det, så skal vi have et udtryk for r, som er udtryk ved x. Og det kan vi finde ved at bruge den viden om, at selve bredden på det her er 50 cm. Derfor kan vi skrive 50 er lige med 2x her, plus det, der svarer til omkredsen af en cirkel. 2 pi r. Og så er det jo bare det, at vi gerne vil have r isoleret. Så det gør vi ved først at trække 2x fra på begge sider. 2 pi r. Og så bagefter dividerer med 2 pi på begge sider. Så ved vi, at r er lige med 50, det der det er 50 minus 2x divideret med 2 pi. Hvis vi så sætter det her, det er vores udtryk for r, ind på r's plads i arealformlen, så får vi herover en funktion af x, som kommer til at være a er lige med 4 gange vores r, som er 50, minus 2x divideret med 2 pi, og så gange med x, og så plus, og så kan det godt være, at jeg lige går herned en gang, pi gange 50 minus 2x divideret med 2 pi. Og det er vores arealformel. Hvis man tegner den ind i et koordinatsystem, så kan den komme til at se nogenlunde, hvis vi har, a af x oppe her, og x her, så kommer den til at se nogenlunde sådan der ud. Det ved jeg, fordi jeg tegnede den i et spejl lige før. Og så kan vi så se, at lige på det her punkt, der er selve tværsnitsarealet højst muligt. Så skal vi finde ud af, hvad x-værdien er på det her punkt, toppunktet. Og det gør vi ved, nu vi skal lægge det herovre, at differentiere den. Og jeg har simpelthen bare differentieret den i en spire, fordi den var lidt langhåret. Så jeg ved, at a mærke af x giver minus 1,90986 gange med x minus 8,333. Og det er simpelthen hældningen på tangenten på den her. Og eftersom at vi skal finde på toppunkt, så skal vi finde ud af, hvad x-værdien er, når nu tangenthældningen er 0. Så hvis vi sætter det her lige med 0,
så kan vi finde ud af, hvor toppunktet er. Og det har jeg simpelthen også gjort i en spejl igen. Og det skulle meget gerne give... Godt nok, jeg har fundet ud af, igen ved hjælp af en spejl, vi har. At når nu er tangenthelingen er 0, vi her på, så er x lige med 8,33. Så vi ved simpelthen, at når nu x er lige med 8,33, så er arealet af den her størst. Så er det så, at jeg også godt vil finde ud af, hvad r er i den her. Jeg skriver lige her engang, x er lige med 8,33. Jeg vil gerne vide, hvad r er også. Og det er jo fantastisk, at jeg har min formel for r. 50 minus, var det ikke sådan 2x? Divideret med 2pi. Yes. Ja. Og så når nu at jeg løser den, så ved jeg, at hvis nu at vi har et x, som er 8,33, så er mit r 5,30. Det bliver også lige skrive herovre. 0,30. Det vil simpelthen sige, at når nu er x er lige med 8,33 og r er lige med 5,30, så er tværsnitsarealet af den her tagramme størst. Done. Boom. Drop the mic.